Are you ready to become one of the Danes? Use these phrases and you'll sound pretty Danish to me. Number 1. Det regner godt nok meget i dag. Det regner godt nok meget i dag. Number 2. Hvor er min cykel? Hvor er min cykel? Number 3. Min yndlingsret er frikadeller eller flæskesteg. Min yndlingsret er frikadeller eller flæskesteg. Number 4. Hvor er det bare hyggeligt? Hvor er det bare hyggeligt? Number 5. Lad os drikke en fyraftensøl. Lad os drikke en fyraftensøl. Number 6. Husk at sætte flag på fødselsdagsbordet. Husk at sætte flag på fødselsdagsbordet. And number 7. Tro ikke, at du er noget. Vi er alle lige. Tro ikke, at du er noget. Vi er alle lige. Now, go have some fun blending in with the Danes in the real world.